God aften alle sammen. Velkommen til optagelse i Koldinghusordenen. Er vi ved at være klar helt stille? Jeg prøver. Jeg er bare lige banke på. Hvem er det, der banker? Det er Peter Anker. Hvem? Jeg kunne bare ikke lade være. Jamen, altså, det er nogle uordentlige mennesker, der gerne skal bringes til orden. Nå, det kunne du bare have sagt. At bringe orden i uorden. Det er det, vi kan. Værsgo at komme indenfor. Følg trappen op til riddersalen. Kom nærmere. Og skulle det pusle mellem benene, så er det bare slotsmusene. Der er så mange af dem her. Koldinghusordenen er oprettet til erindring om, for det første, Christian den 3. stolte dronning Dorothea, der som enke boede på Koldinghus fra 1559 til 1570. For det andet, en af vores største konger og bygmestre, Christian den 4., der ofte boede på Koldinghus, og som blandt andet lod opføre en ny slotskirke og en ny riddersal, og under disse kæmpetårnet. Inden I skal aflægge ordenssiden, så skal vi lige røre os lidt. I eden der forpligter jeg nemlig til omgående at give møde, hvis slottets eksistens den trues, og specielt i tilfælde af brand. I skal derfor lære at lave en brandkæde op i tårnet, og kampagneskriveren han vil nu instruere i, hvorledes det foregår. Det går i sin enkelhed ud på, at vi skal drænne en brandkæde her over gennem kæmpetårnet. Så har vi den spand her, der er lidt vand i. Det skulle også gerne være, når vi er færdige med brandslukningsøvelsen. Og det er den vej. Tak. Det er den vej. Tak. Ja. Hvis der er nogen, der ikke forstår det, så er det den vej. Stærkeste led. Stærkeste led. Stærkeste led. Stærkeste led. Stærkeste led. For inden, når vi nu er her, og vi er samlet, skal I også naturligvis lige høre den fulde og sande historie om branden på Koldinghus tilbage den 29. marts 1808. Også her er vi nødt til at skrue ned for lyden på, hvad taleren siger, for her er de i færd med at aflægge ordenseden. Og det er en hemmeligholdt ed, som man kun kan blive indviet i, hvis man bliver medlem. Medlem nummer 225, Niels Jørgen Nielsen. Kære ordensmedlemmer, velkommen i vores orden, og tak fordi I med jeres medlemskab støtter Koldinghus og Kolding. Det er ved at være sent, og slotsmusene er faktisk lidt irriteret over, at vi er heroppe så længe, det er de ikke vant til. Så vi vil godt sige tak for i aften. Kom godt hjem, og dem som stadigvæk har lidt i glasene, I tager det stille og roligt og drikker ud. Tak for nu.